Er det på en anden måde? Har I fundet jeres sanghæfte? Vi starter med Danmark jo blunder den lyse nat. Og så fortsætter vi umiddelbart efter med Blæsten går frisk over Limfjordens vande. Heste og får på græs, en over brede ejer, åbne lader for fulde læs, sejlseren stryger gengovnes, skyer som går og kommer, det er den danske sommer. Frisk over Limfjorden. Det er en stor fornøjelse at få lov til at gik ud af skolegården. Men omvendt, jo mere som en uge, ja, så var der kun 6 uger tilbage, og så var der 5 uger tilbage, og det bliver så et eller andet. I dag er vi jo så meget fokuseret på, måske på 2 ting. I minderne, eller det der er gået, eller i håbet om det, der skal komme i fremtiden. Og nu skal jeg selvfølgelig fortælle, jeg har jo rigtig mange minder om, hvordan tingene er. Jeg husker fra 10, så synger I alle sammen, og på sidste vers, så kigger I ned mod bålet, og så bliver det brænder. Er I med på det? Synge, og bålet brænder. Tak.